Velkommen til. Du er landet her hos mig, Diana, i en podcast, der hedder Ro med Garn, og som handler om strik og broderi. Hvis du vil se noget mere af, hvad jeg laver, så har jeg også en Instagram-profil, hvor jeg også hedder Ro med Garn, og hvor jeg poster lidt mere om, hvad jeg laver med mit håndarbejde. Så. Det er mit tredje afsnit den her gang. Så jeg prøver stadigvæk sådan lige at finde mig lidt til rette i, hvad der fungerer for mig, og hvor lange afsnittene skal være, og hvor tit de skal være. Og så hvis I har nogen gode input til, hvad I synes, så lad mig endelig vide det. Og tusind tak for jer, der har kommenteret på mit sidste afsnit, og for jer, der er begyndt at abonnere på min kanal. Det er dejligt at vide, at jeg ikke bare sidder her og snakker med mig selv hjemme i min stue. Så tusind tak for det. Den her uge, der har jeg haft ferie. Sådan en lidt forsinket vinterferie, så det har været skønt. Jeg startede fredag efter arbejde. Havde jeg pakket bilen, og så kørte jeg en tur til Julesminde til en forlænget weekend, hvor jeg var ind til mandag. Og det er jo bare en hyggelig by. Altså, man kan selvfølgelig godt mærke, at det er uden for sæsonen. Så der var jo ikke så meget liv nede på lystbådehavnen, som der plejer at være. Og der var også mindre åbningstider i nogle af specialbutikkerne. Men jeg kan rigtig godt lide at komme på de tider, hvor der ikke er så mange mennesker. Så det passede mig helt perfekt. Og det var også... Vejret var ikke sådan super godt med mig, men... jeg havde lige fået fjernet nogle sting på låret, så det passede rigtig fint. Jeg skulle sådan lige passe lidt på med, hvor meget jeg var ude at gå og sådan noget. Så det var helt perfekt. Jeg boede på Julesminde Strandhotel, og der var en opholdsstue. Så der brugte jeg rigtig mange timer med det håndarbejde, jeg havde med. Så det var lige en ferie efter mit hoved. Og noget af det, som jeg startede op på, da jeg var afsted, det var et Bargello-projekt, som jeg havde købt ved Rikke Lyng Christensen. Hun hedder også Moonfader på hendes profil. En pude med Bargello-mønster. Og den er helt fantastisk. Altså, den er, jeg tror, der er godt og vel 60 farver i DMC. Og så er den syet på hørlæret, og virkelig et sjovt projekt at starte op på. Så skal I lige se, hvor langt jeg er nået her. Man starter jo op i det ene hjørne, og så er der det her grønne gitter, som er den farve, der ligesom er gennemgående gennem hele projektet. Så den er ret god at starte ud med, fordi så hvis man får lavet sig en tællefejl, jamen, så kan man jo så få rettet op på det, inden man når at få hele puden syet. Men det er simpelthen de her Bargello-sting, som man syer over 4 tråde, og så forskubber det med 2 tråde ned, og så giver det de her bølger henad. Og i og med, at der er så mange farver med, jamen, så giver det jo bare et helt fantastisk udtryk. Og det er også rigtig sjovt at sidde og sy. Så det bliver et langtidsprojekt. Det tager mange timer, men det er jo også super sjovt at sidde med. Og så er der jo fordelen ved, når man køber kits ved Rikke, så er det bare... Altså, det er simpelthen så gennemført. Det her hørelæret, jamen, det kommer selvfølgelig af overlocket, så man ikke skal bekymre sig om det begynder at travle undervejs, og der er også bagbeklædning med, hvor lynlåsen er monteret og det hele. Så det er bare et fedt projekt at starte op på. Det hele, det er bare så gennemtænkt. Så tusind tak for det, Rikke. Og så var det jo så også den her weekend, der var broderibe, som jeg snakkede om i mit første afsnit. En super skøn broderifestival, som er hver anden år i Ribe. Og i år var så anden gang, at de holdt det. Og jeg var ikke med til workshops den her gang. Det var jeg sidste gang.
Så jeg var mest nede på markedspladsen, og så var jeg til et foredrag også. Og jeg må bare sige, altså, det arrangement, det er helt fantastisk. Det bliver holdt nede på, på Dan Hostel i Ribe. Og til markedspladsen, der er der gratis adgang. Og jeg tror, jamen hvad søren var der, en 15-20 butikker eller sådan noget, som havde stillet op med alle mulige forskellige kits og tilbehør og alt, hvad man kan drømme om til broderi. Og så var der så også et stort område midt i den her hal, hvor man kunne sætte sig enten med sit eget broderi, eller også så var der hen over weekenden, der var nogle forskellige brodøser, som havde nogle, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det, workshops. Det var noget, hvor man bare kunne sætte sig og så få noget inspiration til at komme i gang. Og der var materialer gratis til rådighed, så det var virkelig en skøn oplevelse. Og også fordi, nu her hvor jeg havde ferie, jamen, så havde jeg jo så mulighed for at komme derover allerede om fredagen, og kunne høre Mette Danielsen, hende der har webshoppen Ønskefe. Hun holdt en rigtig fin åbningstale, med meget stor ros til den forening og bestyrelsen, der arrangerer det derovre. Og det kan jeg kun tilslutte mig, jeg synes simpelthen, det er så fantastisk, det de har stablet på benene der. Så jeg håber, at vi kan komme igen om 2 år til tredje omgang af Broderibe. Jeg var rundt og kiggede på mange af standene, og fik snakket med mange af alle de skønne brodøser, der er. Og det er simpelthen så fascinerende at se, hvor stort udvalg vi faktisk har her i lille Danmark. Jeg tror, mange af os, da vi startede ud med broderi, så var det sådan lidt, jamen, det er jo DMC Amagergarn, det er det, vi syr med. Men at se, hvor stor variation der er kommet, og sikkert altid har været, men som jeg bare først har opdaget, efter jeg rigtig er kommet i gang med at brodere, altså hvor stort udvalg der er af tråde og garn, og også hvor mange forskellige stoffer der er. Og så synes jeg, altså det udvalg, der er af kits fra de her små forskellige brodøser, det er fascinerende. Så det var virkelig en fornøjelse at komme rundt og kigge. Og jeg mødte også flere af dem, jeg har broderet sammen med i tidligere, i forskellige sammenhænge. Så sådan en dag, hvor man bare kan rende rundt der midt i sin hobby og møde en masse mennesker, som man bare instinktivt har noget til fælles med, og også få genopfrisket nogle bekendtskaber, det er virkelig skønt. Og der var også nogen, som var så søde at komme over og sige, at de havde fulgt med her på min podcast. Så tusind tak for det. Det sætter jeg stor pris på, at I følger med. Jeg har selvfølgelig også købt en masse. Der var mange fristelser. Men jeg tror, jeg vil starte med at sætte en video ind fra nogle af de stande, jeg besøgte. Og hvor jeg snakkede med standholderne og fik lov til at lave en optagelse af alle de lækkerier, de havde med. Så der kan I lige se lidt om, hvad man kan møde til en broderifestival.
Og det er det, jeg synes, det er så vigtigt, og jeg synes, det er så storslået. Jeg har lige sagt til Lisbeth, jeg har været rørt til tårer flere gange i dag over skønne gensyn og møde med nogen, som jeg aldrig har mødt i den virkelige verden, som jeg har været pennevenner med, siden det hele blev aflyst i 2020. Der er opstået rigtig mange fællesskaber, og det er en af de væsentligste dele til, at broderiet kan noget helt særligt. Det kan strik og knipling og patchwork og alt muligt andet også. Men det er noget med os, der broderer. Der er sådan en indbygget ro i os. Det skal ikke gå for stærkt. Og når man møder andre, der broderer, så er det også tit sådan en fundats, man bare bygger videre på, hvor det er nemt at finde noget at være fælles om. Er det ikke bare helt fantastisk, det udvalg, der var? Det er så skønt at se. Og jeg fik købt en masse lækkert med hjem. Jeg gik primært efter noget af det håndfarvede og plantefarvede, der begyndte at komme. Og så var der så også nogle af butikkerne, hvor man havde haft mulighed for at bestille på deres webshop inden. Og så kunne vi så hente det her over i Ribe, så det var også lidt fedt. At man kunne slippe for portoen og også lige få mulighed for at se, om det nu var de rigtige farver. Det kan jo nogle gange godt være lidt svært at se, når man sidder der med et farvekort på nettet. Så jeg har valgt at købe det store farvekort fra DMC, fordi det er jo stadigvæk bare det, vi mest broderer med. Så det er ret lækkert at have, så man kan se farverne, de er lavet, så det er de rigtige tråde, der er der. Det er ikke kun et papirfarvekort. Så det er ret lækkert at have, når jeg bestiller. Men jeg havde også havde skrevet lidt med Jette, som har en profil på Instagram og en webshop, der hedder By Brown. Hun håndfarver stof og tråd, både i silke og bomuld. Og så havde hun faktisk også lige fået en ny kvalitet i sådan en japansk bomuldsgarn, som var flad. Den var rigtig spændende. Jeg købte ikke noget af den, men jeg tror da, jeg skal prøve det på et tidspunkt. Men jeg havde skrevet lidt med hende, fordi hun havde de her håndfarvede AIDA-stoffer. Og der havde jeg så, hun havde sendt mig nogle billeder af de lidt større stykker, hun havde, så der havde jeg bestilt nogle ved hende. Og de er simpelthen så fantastiske. Den hun havde med her, der var, hun havde farvet to i de her farver, de her grønne og turkise nuancer. Så der valgte jeg så den her. Og så havde hun farvet et andet stykke også i de
som jeg havde bestilt på forhånd, de lidt større stykker, dem havde hun ikke med derovre. Som er sådan et stykke, der er, det er nogle mørkere farver. Og jeg synes bare, jeg synes simpelthen, det var helt fantastisk. Så det kunne jeg jo ikke lige stå for. Jeg har ikke prøvet at sy på de her sådan meget, altså der er jo et meget stort farvespil i stoffet. Så jeg skal sådan lige have fundet ud af, hvordan jeg får det sat sammen. Fordi det kræver selvfølgelig noget, når baggrunden også fylder så meget. At så skal det måske være lidt mere dæmpede farver, eller et mindre mønster, eller det skal jeg i hvert fald lige have leget lidt med, hvordan jeg får det til at gå op. Men jeg glæder mig virkelig til det. Og så havde hun så også, hun havde nogle mindre stykker med, der lå på standen derovre, så dem har jeg købt nogle forskellige af. Både i nogle grønne og blå, og så sådan en lilla her. Og så var der, hun havde jo så også alle sine håndfarvede tråde med, og de er simpelthen så skønne, altså. Så jeg købte sådan en her i bomuld, som passer til det ene af stofferne. Så den har jeg faktisk allerede et projekt i tankerne til, så det må jeg lige se, hvornår jeg når at komme i gang med det, så I kan se, hvordan de ser ud, når de bliver syet op. Men det er helt klart en spændende stand og en fin webshop, hun har, hvor man kan finde nogle lækre ting. Og ved siden af hende, der stod så Broderi Moderne, en brodeributik deroppe i Aarhus, som Pelle Asbo startede for efterhånden mange år siden. Og så solgte hun på et tidspunkt butikken. Pelle har selv haft mange kurser, og hun også designet en masse mønstre til fru Sippe. Så hun har i hvert fald mange gode designs, hvis I vil se mere af hende. Men efter at der så var nogle nye, der kom til i butikken i år, så har de jo så også udvidet sortimentet lidt. Og hvor de blandt andet har fået plantefarvede garner ind fra det, der hedder Weeds and Wool. Det kan være, I også kender det. Hun laver også strikkegarner. Og den her, det er så det er et uldgarn kombineret med silke. Og så er det plantefarvet med avocado og cochenille og alle de skønne farver, som vi jo også kender fra det plantefarvede strikkegarn. Så der prøvede jeg nogle forskellige. Der var både den der var en kombination af uld og silke. Og så er der også de her. Jeg skal prøve at se, om jeg kan finde en baggrund, så I lidt bedre kan se det. Som er ren silke. Og det er virkelig nogle af dem, jeg glæder mig til at komme til at lege med. Jeg synes, altså den her silketråd, den har jo både det lidt blanke, som silke jo har. Men stadigvæk, så synes jeg også, det er de her meget harmoniske plantefarver, det giver en rigtig god glød til garnet. Så det glæder mig til at komme i gang med. Og så er der jo de australske håndfarver, som jeg har talt om et par gange, Cottage Garden Threads. Det var sådan set ikke meningen, at jeg skulle have noget af det, men så havde Mette fra Ønskefe, hun havde jo så lavet et tilbud på dem, så det kunne jeg jo ikke stå for. Så der kom også lige nogen med hjem af det. De er ret sjove at sy med, også fordi de er de her, hvor der jo egentlig er mange farver i, så er de afstemt på den måde, som man hele tiden har. Det er den samme længde tråd, man har. Tråden er forklippet, og så kommer den med det samme interval. Så det er faktisk ret fint, hvis man har brug for et mønster, hvor det gentager sig. Så kan man være sikker på, at det er den samme tråd, man får næste gang. Og over ved Mette, jeg sidder lige her lidt skævt, fordi min mit bord står ved siden af. Så, men Mette har også nogle franske silketråde, og hvor jeg har haft tidligere har købt den tynde af den, og den har jeg også et projekt med, jeg er i gang med.
Men den findes også i en lidt tykkere kvalitet, som egentlig svarer til to deltråde af den tynde. Så det skulle jeg også lige prøve. Og den er jeg også startet op på et projekt med. Det er jo det der, når man kommer hjem fra sådan en messe og bare har tasken fyldt med lækkerier, så er det nogle gange svært at vente med at gå i gang. Så jeg har startet op på nogle lidt mindre projekter, som I også får at se her senere. Og så var jeg henne ved Birgitte Rasmussen, som har tekstilmagi. Hun har en webshop, og hun har også nogle online kurser, hun udbyder. Jeg har på et tidspunkt været på et kursus med at lave ekoprint på papir, som var ret sjovt at prøve. Men hun havde så også noget håndfarvet stof med, som jeg købte nogen af. Og det er også af Ida, ligesom det, som Jette fra By Brown, hun farver på. Men det her, det er en 6-4 af Ida, så den er faktisk lidt finere. Ja, det er jo det der nogle gange er lidt ulogisk, men den her Ida, som jeg købte ved Jette, det er den, der hedder 5-4. Og det svarer til, at der er 5,4 sten per centimeter. Den her fra Birgitte, det er så 6-4. Så det vil sige, der har man et sting mere per centimeter. Så stengene, de bliver finere, jo højere trådtal der er på stoffet. Så det er meget fedt at have de der forskellige muligheder at sidde og lege med. Det giver et stort forskel i udtrykket, hvor store stengene er. Og selvfølgelig så betyder det jo så også, hvor stort broderiet er. Så det er ret sjovt at have mulighed for at lege med. Man kan sige, den der hedder 5-4, det er den, som er meget brugt. Og den er også rigtig god. Den er nem at sy på. Og jeg synes også, altså den der helt traditionelle hvide Ida, den kan godt være lidt kedelig at se på. Så når jeg bruger den, så foretrækker jeg at lave et broderi, hvor det hele det bliver fyldt ud. Så det glæder jeg mig lidt til med de her nye håndfarvede, at der behøves jeg ikke fylde det hele ud, fordi der kan baggrunden også bidrage til det udtryk, jeg gerne vil have. Så det bliver fedt. Birgitte, hun havde også nogle tråde, og jeg tror, når man sådan kigger lidt ud over, hvad jeg har købt, så har jeg gået meget i de blågrønne farver den her gang. Så, men også nogle virkelig lækre, og som også er den her blanding af uld og silke, så den har sådan lige en lille smule skin og også den her lækre blødhed, der er fra ulden. Så et skønt garn at sy med. Så havde jeg set på Instagram hende, der hedder Engelhardt Embroidery, Eva. Hun er en helt fantastisk brodøse. Meget anderledes i hendes udtryk end mange andre. Hun er meget inspireret af vikingetiden, arbejder meget med uldbroderi i sådan nogle store flader på nogle dragter og kåber. Hun er helt sin egen, altså virkelig fascinerende. Hun havde en skøn stand derovre og havde også noget plantefarvet garn med. Og så havde hun lavet et opslag, at man i nogle af udgravningerne tilbage fra vikingetiden havde fundet sådan nogle glassten og også nogle flintesten, eller hvad, i sådan nogle runde former, som man mener, de har brugt til at glatte søm med, som datidens strygejern. Så der har hun fået lavet, i samarbejde med en glaskunstner oppe i Sverige, nogle sømglattere, som man kunne bestille på forhånd på hendes Facebook-side. Jeg tror, hun lavede det som et forsøg for lige at se, hvor mange der overhovedet var interesseret i det. Men jeg forstod på hende, at det er nogen, der kommer nogle flere af, fordi de første, de er selvfølgelig allerede udsolgt. Men den kunne jeg jo heller ikke lige stå for, så jeg havde bestilt en ved hende på hendes Facebook-side, som jeg så fik med hjem der i fredags. Og det er... Jeg har selvfølgelig også testet den, og det fungerer. Den er simpelthen... Altså, jeg bruger den til at glatte sømne, når jeg sidder og syr. Og den er bare
super nem og lækker at have. Så den tænker jeg, den kommer til at stå ved siden af min symaskine, så jeg ikke hele tiden behøver at rende over til strygejernen for at få glattet de søm, der nu skal undervejs. Så det er, jeg synes virkelig, det var fedt. Og så skete at møde hende, altså. Og så havde hun også, hun laver mange kits, hvor hun blandt andet har haft en med nogle forskellige årstider. Og der købte jeg så den her med forår. Og det er, ja, det er uld, og det er silke, og nåle, og det hele, man får med i det her kit. Man skal så selv finde det baggrundsstof, som man vil sy den på. Men den glæder mig rigtig meget til at komme i gang med. Og det er jo så nogle sting, som jeg ikke egentlig kender. Med heksesting og almueknuder og arkædesting kender jeg så godt. Så det bliver lidt nyt at komme i gang med. Det bliver ret fedt. Og så har DMC, de har selvfølgelig den der klassiske Amager-garn, eller Moulinet-garn, som den hedder. Og så har de også rigtig mange andre kvaliteter. Blandt andet så havde jeg set på nogle amerikanske podcast, at de har en tråd, som er entrådet, og som er tykkere end den almindelige Moulinet-garn, hvis man deler den. Det er jo den der er delt op i 6 deltråde, så den kan man selvfølgelig dele i lige så mange, som man nu har brug for. Men de har så også en, som jeg har hjemme, der kalder vi det navnegarn, som er en kraftigere kvalitet, som jeg havde bestilt op fra Tilles broderi. Jeg havde bestilt 3, men den sidste grønne, den er så i restorder, så den sender de jo så, når de lige får den hjem. Men jeg glæder mig ret meget til at prøve den. Jeg håber lidt på, at det her med, at man kun sidder med én tråd, at det så gør, at det måske ikke snor helt så meget. Så det bliver ret sjovt at få prøvet den af. Og så havde de jo også en masse af deres kits med. Så der faldt jeg for den her fra Barbara Anna Design, som også er det korssting, og som skal syes på hørelæret. Så en gang, når vi får masser af tid, så skal jeg i gang med den også. Og så har DMC, de har også lige lanceret et nyt uldgarn, som er, det er sådan nogle meget lækre duschede farver. Et økologisk uldgarn. Og den er også, ligesom den anden, jeg lige viste jer, så er det også sådan en, der er entrådet, som man bare syr med en tråd ad gangen. Og den var der også flere, der havde med derovre. Så det bliver meget sjovt lige at få testet den af. Men nogle virkelig skønne, som de her lidt duschede naturfarver, altså ikke, de er jo farvede, men det er sådan meget harmoniske farver, så det bliver fedt at komme i gang med. Så I kan jo godt se, det var en dyr tur, men jeg synes også bare, altså det her med, at man har det hele samlet, og man kan se alle farverne, fordi selvfølgelig, i og med, at jeg har købt DMC farvekortet, jamen, så har jeg ikke noget problem med at bestille det på nettet. Der kan jeg sagtens se, hvad det er, jeg får. Men alle de her nye tråde, og de silketråde, og især de håndfarvede tråde, de er jo svære at se på en skærm. Så jeg havde bare sådan lidt, at så ville jeg gerne bruge de penge et sted, hvor jeg kunne se det hele. Og så har jeg jo så 2 år. Til at få det hele sygt, indtil de kommer næste gang. Så det var lidt fra min tur til Ribe. Om lørdagen, der var jeg derovre og høre et foredrag med Gudrun Hasle, en meget fascinerende kunstner, som også arbejder med broderi i sine kunstværker. Hun havde et foredrag på, jeg tror, 1,5 time eller sådan noget, og vi
fik bare set så mange af hendes billeder. Det var virkelig en god oplevelse. Hun er meget fascinerende. Hun har blandt andet nogle værker hængende på Horsens Kunstmuseum i øjeblikket. Så der kan I jo tage forbi og se, hvis I har mulighed for det. Og hun er også hun arbejder meget med at lave kunst i byrummet, hvor hun nogle steder har fået lov til at lave nogle tekster, som sådan bare er placeret på gavlænder, og nogle steder er det også sådan på trapper, de der, jeg ved ikke hvad det hedder, det der inde bag ved trappetrinene, hvor der så er en tekst, man følger, mens man går op ad trapperne. Det er ret fascinerende. Det er hun rigtig god til. Så hvis I kender hende, så synes jeg, I skal følge hende på Instagram. Hun er en spændende person at følge med i. Så. Jeps. Det var alle mine indkøb. Og så tænker jeg lige vil vise jer, hvad jeg har syet på sidst. Og hvad jeg ellers har lavet. Fordi nu begyndte jeg jo på den her store bagellopude. Og der er simpelthen bare oceaner af tråd med. Bagellobroderiet, det syr man typisk, hvor man syr med alle 6 deltråde af DMC. Så den kasse, der var med, der var bare fyldt med dukker af DMC. Så det er jo, det fyldte lidt. Og så stor projektpose havde jeg ikke. Men så har jeg jo så set ved mange af de her amerikanske podcaster, at de har sådan nogle flade projektmapper. Og nogle af dem er så også syet med, hvor der er vinyl på forsiden, så man kan se, hvad der er i. Så det skulle jeg jo selvfølgelig også prøve. Så den sad jeg og hyggede mig med i går, da jeg kom hjem. Så der har jeg fået lavet mig sådan en pose her, eller mappe hedder det vel. Hvor der jo så er lynlås heroppe, og den er jo så stor, så jeg kan have de her 4 mønstre, der nu følger med til bagellopuden. De kan bare ligge her i, uden at blive foldet eller noget. Så det er ret fedt. Så er altså sådan et sort for med også med den her turkise prikker. Og så havde jeg noget vinyl liggende, som jeg havde købt til et andet projekt, som jeg ikke havde fået lavet. Så det var meget fedt, at nu havde jeg en mulighed for at få det brugt. Og så med pink og turkis farvet stof bagpå, i balestof. Og det er, jeg fandt en podcast, en amerikansk podcast, som havde lavet en rigtig fin vejledning. Hun hedder Elizabeth Ann Canstitch. Lige om I kan se det, men det er den tutorial, der ligger hernede. Så det er sådan lige knap en halv time, hvor hun viser, hvordan man får klippet de forskellige dele, der nu skal til, og nogle tips til, hvad man kan bruge til mellemfor, så man lige får lidt mere hold i den. Og så ellers bare trin for trin, hvordan man får den samlet. Så det var ret fedt. Og det er faktisk ikke så svært et projekt. Så hvis ellers man lige har de materialer, der skal til, så kan jeg helt klart anbefale jer at hoppe i gang med det. Jeg skal have syet mig nogle flere, både i den her størrelse, som er, den er rigtig god til de her, hvor man har A4 ark med, som mønsterark. Og så tænker jeg også, at jeg skal have lavet nogle mindre, til de lidt mindre projekter. Men jeg synes faktisk, det er ret fedt det her med, at den fylder ikke ret meget i bredden. Så de er jo nemmere at have lined up inde i skabet. Men altså, prøv lige at se, hvor mange farver der er med. Det er helt vildt. Det er virkelig slaraffenland for producer at få sådan en kit. Og så har jeg også fået syet videre på nogle af de ting, jeg viste jer sidste gang. Har det her mit lille Palæstina-projekt, hvor jeg efterhånden er nået ret langt. Jeg er i gang med de oliven, der ligger hernede, og så skal der så være sådan en olivenranke eller bladranke indimellem. Men som jeg også nævnte sidst, så var jeg jo kommet til at tælle forkert, om I kan se det. Men der er
et enkelt sted her, hvor jeg har to, to sten, inden jeg går videre op på den her vandmelon. Og det var meningen, at det skulle man have gjort flere gange, men det har jeg også ikke lige fået ordentligt læst, så derfor så blev min lidt mere stejl. Og jeg har så korrigeret det ved, blandt andet, at jeg har tre rækker her af den grå, der skulle faktisk kun have været en. Jeg vil sige, altså, nu er jeg nået så langt, så nu laver jeg den færdig. Men jo mere jeg sidder og kigger på den, jo mere irriteret bliver jeg egentlig over det. Så jeg tror, jeg går i gang med at lave en mere, hvor jeg så følger mønstret rigtigt den her gang. Så, og det er også det er et rigtig fint projekt at sidde med. Altså, man skal selvfølgelig lige holde øje med mønstret. Det er en god idé. Men meget af det er gentagelser. Så når man lige har fået det først, så kan man egentlig bare fortsætte, uden at have mønstret liggende ved siden af. Så den tror jeg, jeg får lavet en mere af. Og det er også det er syet på en Aida, også en 5-4. Og det er en farve, de har lavet, der hedder Rustik. Så den kan jeg faktisk godt lide. Den har sådan det der lidt naturlige udtryk. Og der synes jeg så heller ikke, man behøver så fylde hele baggrunden ud. Så det er faktisk en, jeg har købt noget mere af også. Og jeg tænker også, at den sammen med de her nye uldtråde fra DMC, at det bliver en rigtig god kombination. Så der skal jeg lige have kigget lidt i mine mønsterbøger, hvad jeg skal have lavet. Og så har jeg også fået arbejdet lidt mere med nogle af de silketråde, jeg var i gang med. Og den er så syet på hør. Så det bliver nogle finere sten. Og den her, den er så også, jeg mener, det er en 13-trådet hør. Så der er det ved at være en størrelse, hvor jeg har brug for en lup, for at kunne se det. Især her om vinteren, når man sidder indenfor. Det er lidt bedre, hvis man kan sidde udenfor i sollys, så er det nemmere at se. Men jeg synes, det er nogle vildt lækre farver at arbejde med. Jeg har ikke helt bestemt mig til, hvor langt jeg vil fortsætte mønstret hen. Jeg tror, jeg laver, så jeg har fem af de her trekanter på tværs. Og så skal jeg have lavet et eller andet rundt om os. Det har jeg ikke lige bestemt mig til endnu. Om det bare bliver nogle tern, eller det bliver nogle striber, eller hvordan jeg lige. Så hvis du sidder og tænker, at der skal der lige det der ind, så skriv det endelig nedenunder. Det er altid fedt at høre fra jer andre med gode input. Og så havde jeg følger Jan Graup, en fotograf på Instagram. I har sikkert set nogle af hans billeder. Han har været meget i Ukraine her de sidste par år, og har også arbejdet med at dokumentere nogle af de forhold, der er i Sydsudan, som er meget påvirket af klimapåvirkninger. Så der har han også været nede af flere omgange. Han er en meget fascinerende fotograf. Men han havde så postet, det er jo ikke noget, han selv har lavet, jeg ved faktisk ikke, hvor den egentlig kommer fra, men den her sådan lidt, jeg tror, de der sådan lidt optiske illusioner, det er ikke det, det hedder. Men med teksten Stop War, og det er jo nok noget, vi alle sammen er enige om. Men den havde jeg så taget et skærmprint af, jeg havde gået og tænkt lidt på, at den skulle jeg i gang med. Og så var der faktisk en inde i Broderistens Facebook-gruppe, som også postede den og skrev, at det kunne være fedt at lave den som en broderi. Og så var der jo en anden, som havde set den, omsat til tællemønster, som hun så postede derinde, så det var fedt. Så slap jeg for selv at sidde og finde et sted til det. Så den er jeg lige gået i gang med. Og det er så med, skal lige se om jeg kan finde den her i al mit rod, det er med den her silketråd, som jeg købte i weekenden. Jeg synes faktisk, det giver et rigtig fint udtryk. Og den er også lidt nemmere at sy med, fordi at det kun er én tråd, man sidder med.
Til gengæld så er der jo så den udfordring, at det er på sort af Ida. Og det er... Der hverken hjælper loop eller noget som helst, når jeg sidder herinde for. Men der har jeg faktisk fundet, får jeg lige lidt af alle mine redskaber at se her, sådan en lysplade, som er rigtig glad for den, fordi den er med dagslys. Så den har jeg liggende under, når jeg syr det her sort af Ida, for ellers så er det komplet umuligt for mig at se. Så det er det her med at finde alle de hjælpemidler, der er, som kan gøre det lidt nemmere. Men jeg synes, hvis ikke I kender Broderistens Facebook-gruppe, så prøv at gå ind og finde den. Det er et herligt sted. Der er alle mulige... og mange af de her lidt sjove tekster, og der er en rigtig god stemning derinde. Altså når der er nogen, der skriver, at jeg er ny ud i det her broderi, kan I ikke lige hjælpe mig med at komme i gang? Jamen, så kommer der bare en masse gode forslag ind. Så den er i hvert fald fin. Og ellers så er der også Mette Danielsen Ønskefe. Hun har også en rigtig god Facebook-gruppe. Hun har både en, som er... havde nær sagt offentligt tilgængelig, det er de fleste Facebook-grupper jo. Men en, som er almen, og så har hun en, som er mere målrettet til de online-kurser, hun har holdt. Der er også er virkelig mange gode tips. Og en anden, jeg også vil fremhæve, det er den, som Moonfader Rikke har. Der er også virkelig mange spændende opslag. Rikke plejer at lægge op et broderi hver dag med alle mulige, også mange forskellige internationale brodøser. Så der er rigtig meget god inspiration at finde der også. Det er de tre grupper, som jeg selv følger mest. Så jeg lægger lige beskrivelsen af dem ind nedenunder, eller sætter det ind her på skærmen, så I lige kan se det. Der er i hvert fald rigtig meget inspiration at finde til broderi. Så det tror jeg faktisk, det var det, jeg havde med omkring broderi i dag. Så jeg får lige skiftet lidt rundt, og så vil jeg vise jer lidt, hvad jeg har gang i med mit strik. Så er vi nået til strikkedelen i min podcast her for i dag. Lige starte med at fortælle, hvad jeg har på. Det er efterhånden ved at være en godt brugt hjemmesvitter, som også er strikket i den model, der hedder White Mountains fra Midori Hirose. En rigtig lækker, klassisk raglandssvitter, og som har en fin mønster her omkring ravland og en rigtig god pasform, fordi at man tager forskelligt ud, efter om det er til ærmer eller krop. Så det er en model, jeg er rigtig glad for. Og der er også i modellen, der er der flere forskellige modeller, man kan vælge her op til halsen. Den her, den er strikket i garn fra Isager, det der hedder EcoSoft, som er en blanding af alpaka og bomuld. Og det er, de er alle sammen lavet med naturfarvede fibre. Alpakaen kommer fra Peru. Og det er virkelig et fantastisk lækkert garn at gå med. Jeg vil sige, jeg synes, den var svær at strikke. Det endte faktisk med, at jeg måtte ud og købe nye strikkepinde. Fordi på det tidspunkt, hvor jeg startede med den, der strikkede jeg kun på træpinde. Og det er ligesom om, at det her garn, det glider ikke særlig godt på pindene. Så jeg endte med, at jeg måtte ud og prøve de her metalpinde fra Chaogu. Og det vil jeg da så sige, det var egentlig meget godt, jeg fik dem testet af, for... Dem er jeg blevet rigtig glad for. Jeg købte dem dengang Ghana stadigvæk havde deres lager her i vejen. Så det var ret nemt. Jeg kunne bare bestille den størrelse, jeg nu skulle bruge, og så køre op på lageret og hente det, og lige få prøvet af, om jeg kunne få det til at fungere på de metalpinde, og det kunne jeg. Og dem blev jeg bare rigtig glad for. Det er der jo også mange af jer andre, der er, og de har nogle rigtig gode vejer, så jeg har efterhånden fået udvidet samlingen lidt med dem.
Men jeg strikker også stadigvæk rigtig meget på træpinde, forskellige mærker. Jeg synes, det er meget rart at have noget at veksle mellem, og jeg synes også, der er stor forskel på garnet. Altså hvis man strikker i noget garn, hvor der er silke i, så synes jeg nogle gange, det kan være svært at bruge metalpindene, fordi at det så bliver for glat, at maskerne de glider af for mig. Så jeg er rigtig glad for at have et udvalg at vælge mellem. Så. Og her da jeg var på ferie i Julesminde, så havde jeg taget et af mine lidt forsømte projekter med. Jeg havde tilbage i 2022, der fik jeg også en adventskalender over fra Kleogarn, hvor der blandt andet var den her med en farve, der hedder pelsdyr. Super lækker, med sådan nogle blå og brune spækkels. Og jeg har fået den på den kvalitet, der hedder Vims, som hun har, det er merino og nylon og alpaka. Jeg kan godt lide de her kvaliteter, hvor der kommer alpaka i. Jeg synes, det giver en lidt anden blødhed, end bare den, der er merino og nylon. Så den er jeg rigtig glad for. Og så har jeg sat den sammen med en mohair fra Mohair by Canard, som er den her helt klassiske silk mohair med... det er ikke lige så nemt at se her. Den helt gængse med 212 meter på 25 gram, og den her, det er så 72% kit mohair og 28% silke. Så de to lagt sammen, det er ved at blive en sweater. Og jeg synes faktisk, det bliver et rigtig fint stof. Jeg synes nogle gange, så kan det godt være lidt svært at finde en mohair, som matcher de her håndfarvede garner, fordi man vil jo stadigvæk gerne have, at man kan se det spil, der er i det håndfarvede garn. Så det skal ikke sådan være alt for markant. Og samtidig så kan jeg godt lide den blødhed, som det giver at få sådan en silk mohair med. Og der synes jeg faktisk, at det er et rigtig godt match med den her helt lyse, råhvide farve. Så den bliver jeg glad for. Det er en model fra November Knits, en norsk designer, som hedder Noma Sweater. Klassisk sweater med et isat ærm, og så kan man så lave en rullekrave, eller hvordan man nu vælger det. Og jeg er nået så langt, så jeg er færdig med kroppen, og så skal jeg jo så til i gang med ærmer og have syet eller strikket en rullekrave på til sidst. Modellen den bliver afsluttet her forneden, både på kroppen og også på ærmerne. Der bliver den afsluttet med sådan en 2x2 rib, helt klassisk. Og så har jeg valgt at lave den med italiensk aflukning også. Og det bliver selvfølgelig en lidt anden aflukning, når det er af den her 2x2 rib, end den klassiske 1x1 rib, som vi jo laver rigtig mange italienske aflukninger på. Men jeg synes faktisk stadigvæk, at det giver et godt udtryk, det her med, at man ikke har den flettede aflukningskant. Så jeg synes, det tager noget tid, og også den måde, jeg gør det på, når det er en 2x2 rib, der strikker jeg først en omgang, hvor jeg bytter rundt på ribmaskerne, sådan så jeg faktisk får det konverteret til en 1x1 rib, og så bagefter kan lukke den af på traditionel vis med italiensk aflukning. Så det tager noget tid, men jeg synes faktisk også, at med det udtryk, man får, så er det givet godt ud. Så den skal jeg lige have gjort lidt mere ved, så jeg kan få den færdig. Og jeg tænker, altså, kalenderen siger godt nok, det er forår, men det er ligesom om, det ikke rigtig slået igennem her i byen i hvert fald. Så må det ikke, at der stadigvæk er lejlighed til at tage en ullen sweater på noget tid endnu. Og jeg synes, altså, den har sådan en dejlig lys farve, så,
Så jeg regner egentlig med, at jeg kan bruge den et stykke herinde i foråret. Så det er jo godt lige at få afsluttet kroppen på den. Det er sådan ligesom om det er lige en hurdle, man skal over, og så er det lidt nemmere at overskue med resten. Sidst der viste jeg jo også, at jeg er i gang med et scarf fra Mette Hvidtved. Den her Airy Mary scarf. Og der er kommet lidt længere også. Det er jo det her virkelig lækre håndfarvede garn fra Brik Hillerik i hendes vinterkollektion. Den farve, der hedder Skovsø. Og jeg er nået til her, hvor der er sådan nogle rækker med hulmønster på mønstret, og der er jeg nået til der, hvor jeg lige er startet op på, at der er to rækker med hulmønstre. Og i modellen, der ender der med at være tre i alt, inden man bare går over til at strikke glat igen. Så det begynder der at hjælpe lidt på det. Og det er også, jeg sad i går aftes og så Marie fra By Bastrup. Hun har lige lagt en podcast op også, hvor hun har strikket i det samme garn. Men hun har så valgt at strikke det i også et scarf, men hvor det er med retriller. Jeg synes faktisk, det er ret sjovt at se, hvor stor forskel det gør for garnet, om man strikker det med klatstrik eller med retriller. Så hvis I vil se, hvor forskelligt sådan håndfarvet garn det kan tage sig ud, så smut forbi Ries podcast og se. Det er et ret fint scarf, hun er i gang med også. Så. Og ellers så har jeg også fundet et af mine lidt ældre projekter frem. Det er et sjal fra Jane Balle, hende der hedder Mindful Making på Instagram, og det mener jeg også, hendes Ravelry-profil hedder. Det er sådan et asymmetrisk sjal, hvor man skifter mellem nogle baner i mohair, og så en fingering garnkvalitet. Og så er den er lavet med vendepinde. Så herover i den ene side, der er det egentlig de her mohair kiler, som fylder mest. Og så strikker man så undervejs med de her vendepinde. Så over i den anden side, der er det den her fingering kvalitet, som egentlig giver det mest dominerende billede. Så det bliver sådan et asymmetrisk, sådan halvstort scarf, eller tørklæde, alt efter hvor langt man vælger at strikke det selvfølgelig. Man kan jo altid lave det større. Men jeg synes, jeg kan godt lide konstruktionen på det. Også noget af det, der giver det her asymmetriske, det er, at man får vendt med sådan en hulrække her hele vejen ned igennem. Og det er også her, hvor udtagningerne ligger. Så det er ret fint konstrueret og rigtig sjovt at sidde og strikke det. Der er en god variation i det, fordi at man hele tiden skifter med vendepindene og også, at man kommer hen til de her mohair-kiler. Så det synes jeg faktisk er ret skægt at sidde med. Det garn, jeg strikker det i, det er en håndfarvet potluck fra Midnatstrik. Så det er selvfølgelig ikke en, man lige kan bestille igen ved hende. Men jeg synes, den er rigtig fin i hendes soft merino kvalitet. Og den har sådan, jeg synes, der er sådan lidt efterårsfarve over den. Og alligevel så er der de her lidt mere, jeg ved ikke, om man kan kalde det glade farver, men i hvert fald sådan lidt, der giver lidt modspil til det med nogle pink og de her limegrønne spekkels. Så det synes jeg faktisk er den rigtig lækker farve, hun har fået der. Og jeg synes også, det er en god kvalitet at strikke i. Så det her, det er fed nummer 2, jeg har gang i. Og det er jo ikke, jeg tror, jeg mangler en bane af de her mohair. Så jeg mangler ikke så meget mere, så der bliver en god rest tilbage af det her, som jeg sikkert kan få brugt til et scarf eller noget andet godt. Indgå i en sweater eller hvad jeg nu lige synes.
Jeg har sat det sammen med en mohair fra Langjerns. Og det er den her, en lidt tyndere mohair, som løber 310 meter på 25 gram. Og så fordi, at den er så tynd, så har jeg valgt at lave det, hvor jeg strikker den dobbelt. Jeg mener, modellen, der er det sådan en af de her almindelige, klassiske silkmohair, og så er der egentlig lagt op til, at man bare strikker den i enkelt tråd. Og det prøver de også med den her, men jeg synes, der var for stor kontrast i forhold til tykkelsen på mit fingering garn. Og jeg havde heldigvis nok af den her til, at jeg kunne lægge det dobbelt. Så det er også et lækkert projekt, som heldigvis ikke mangler så meget. Så det tænker jeg, at sådan et par gode aftener med en film i fjernsynet, det gør meget ved det. Og så her i torsdags, der var jeg nede ved en garnbutik i Kolding, der hedder Garn & Craft. Hun ligger nede i Losbygade. Og hun har en craft salon, som hun kalder det, hver den første torsdag i måneden. Og det er super hyggeligt. Det er ikke så stor en butik, hun har, men så har hun sådan en lille sofahjørne, hvor man kan komme ned. Og så slår man sig bare ned med det håndarbejde, man nu har med, og der er kaffe og te på kanden, og så kan man som regel købe noget kage, eller et eller andet, hvad hun lige har fundet i samarbejde med en af de andre butikker. Det ligger nede i det, der hedder Latinakvarteret i Kolding, og de gør rigtig meget for ligesom at få det her butiksliv lidt mere op at stå. Det er sådan et kvarter i Kolding, der også nogle perioder har haft et lidt blakket ry. Der ligger nogle værtshus dernede, som måske ikke har haft det bedste ry. Så de gør rigtig meget for at få det etableret som et område med de her fine specialbutikker. Og jeg tror, der kommer en del her til sommer, hvor der bliver nogle udeaktiviteter dernede, man kan komme til. Der er mange af butikkerne, hvor der egentlig er en gårdhave til. Så det bliver spændende at se, hvad de finder på. Men Helle der, som har butikken, hun er super sød og meget behjælpelig i forhold til, hvis man kommer med et eller andet, man bøvler med, og også rigtig god til at hjælpe med at finde garn. Hun har mange garnkvaliteter. Hun har Camarose, hun har Langjerns, hun har noget BC-garn, og så har hun også begyndt at forhandle Rauma. Og hun har også hun plantefarver selv garn også. Der har også været heldig at finde nogle lækre kvaliteter. Hun har tidligere farvet på pelsuld nede fra Hjelhold. Dem tror jeg faktisk ikke, hun gør mere. Men hun har nogle skønne håndfarvede, plantefarvede garner. Så det er helt klart et besøg værd, hvis man kommer forbi Kolding. Havde jeg fat i hende, fordi jeg manglede sådan nogle lidt base brunlige strømper, sådan lidt naturfarvede. Så der fik jeg sådan en nøgle her med hjem, eller købte, hedder det. Hvor det er også sådan selvstribende strømpegarn. Så det glæder jeg mig lidt til at prøve. Jeg er faktisk ikke... jeg er jo stadigvæk ret ny ud i det her strømpestrik. Jeg begyndte med det der sidste år, da Lone lavede den udfordring med at strikke en strømpe hver måned i hendes selvstribende garn. Så det er faktisk det eneste garn, jeg sådan rigtig har prøvet at strikke strømper i. Så det bliver lidt skægt at prøve, hvordan det her det er. Og jeg synes, det er nogle gode farver. Så det glæder jeg mig lidt til. Og noget andet, som jeg har været ved at finde garn til, det er hende, der hedder Curious Handmade. Hun laver sådan en mystery knit along her, der starter til den 21. marts. Ja, 24 Birds Mystery Knit Along hedder den. Så der har jeg været i mine gemmer og fundet noget garn. Man ved jo ikke, hvad det bliver, enten at det bliver et sjal. Og jeg var inde og kigge på hendes Ravelry med de designs, hun har, og de mystery knit alongs, hun har haft tidligere.
Og det, hun har en stil, som jeg godt kan lide, så jeg tænker, at det kan nok ikke gå helt galt, så længe jeg også finder noget garn, som jeg godt kan lide. Og der var oplægget, det er, at man skal have, eller hun anbefaler, at man skal bruge 4 farver i alt. Og hun anbefaler så, at man har 3, som sådan enten er lidt tone i tone, eller lidt i en fade, og så at den 4. farve, det er en, som skiller sig lidt ud, har noget kontrast, eller nogle flere spækkels, eller lidt afhængig af, om man vælger at bruge håndfarvet garn, eller et konventionelt farvet garn. Så der var jeg i garnskabet, og har fundet de 3 farver, som jeg har, som er dem, som jeg tænker, kan være, det er sådan lidt lys, duschede farver, og stadigvæk med lidt spækkels i. Der er 2 af dem, som er fra Ladybug. En af de håndfarver, som jeg er rigtig glad for. Jeg synes, hun farver nogle skønne farver, og det har altid været god kvalitet, jeg har fået op ved hende. Så dem har jeg været rigtig glad for. Og den her, det er på hendes sokkelgarn. Den der er 75% superros merino og så 25% nylon. Så den løber de her 420 meter på 100 gram, en klassisk fingering weight, i en farve, der hedder Magic Clay. Og så har jeg en, som er, det er ren merino. Nej, det er ikke merino. Det er en blue-faced lester. Men en ren uld, der er ikke noget nylon i. Og det var en, hun lavede, jeg tror det var i 22, hun lavede sådan en, hvad hedder sådan noget, sådan en bundle, man kunne få med temaet Sex and the City. Og der er den her, det er så den farve, der hedder Charlotte. Og jeg synes, den er rigtig fin. Jeg kan godt lide det der lysudtryk, og så de her sådan pangfarver i spækkels. Så den glæder mig faktisk rigtig meget til at få vundet op, og se, hvordan den bliver, når den bliver strikket op. Og den sidste, det er en, jeg købte på et tidspunkt på Recraft. Det er en irsk håndfarver. De hedder Øland. Hun har blandt andet forhandlet den op ved Knit We Do. Jeg ved faktisk ikke, om hun gør det mere. Og jeg har også mistet labelen på den her, så jeg har ikke farvekoden på den. Men jeg tænker, sammen med de 2 andre her, så giver det sådan en fin, sart farveskala. Og så har jeg så til den sidste farve, den der skal være lidt anderledes, eller stikker lidt af. Det bliver så den her, som er, det er også fra Ladybug, men i en mørkere farve. Den farve, der hedder Walk, mener faktisk stadigvæk, hun har den. Det er sådan en, brun og sådan nogle forskellige nuancer af blå. Jeg synes, den er rigtig lækker, når den bliver strikket op. Og så lige se, hvad var det? Det er så den, der er ren merino. Så 100% superros merino. Og så er det så, den løber så 400 meter på 100 gram. Men altså, jeg synes, selvom man har de her, hvor ja, den her, den løber så 400 meter, og en af de andre, den her, det var så 420 meter på 100 gram. Men jeg synes stadigvæk, de ligger så tæt på hinanden. Så jeg synes sagtens, man kan sætte dem sammen. Så det er sådan lige mit næste projekt, som jeg, man får det første clue her, som sagt, til den 21. marts. Og så kommer der så et nyt clue hver uge, hen over 6 uger. Og jeg tænker, det bliver nok sådan den her lidt større sjæl, størrelse, sådan lidt, eller de der typiske Stephen West-sjæler, som jo også laver
sådan mystery knit along der i efteråret. Så jeg synes egentlig, det er meget fedt at have noget andet her i foråret. Og så må jeg se, om jeg tør at prøve kræfter med Stephen West til efteråret. Så jeg glæder mig i hvert fald til at komme i gang. Og jeg synes, altså de her skønne, lyse forårsfarver her, det tænker jeg, det bliver rigtig dejligt at sidde med. Forhåbentlig så når vi så langt hen, så man kan begynde at være lidt ude i haven også, og lige sidde udenfor og få lidt sollys. Så det glæder mig meget til. Så, men det var det, jeg havde fundet frem i mit garnhjørne også. Så tusind tak, fordi at du har kigget forbi. Det er jeg rigtig glad for. Du må meget gerne smide en kommentar nedenunder, eller et like, og jeg vil også være rigtig glad for, hvis du vil abonnere på min kanal, så må vi se, hvornår der kommer et nyt afsnit. Så ha' det rigtig godt, alle sammen. Hej.